Og altså, det her er stort. Hvem kan bygge det flotteste skibidi-toilet? Det bliver virkelig, virkelig sjovt, og glæder jeg til resultaterne. Derover har du så husket at trykke subscribe. I hvert fald, hvis du vil se mere med Shady, så husk at gå ned og trykke subscribe. Det er helt gratis. Hallo? Hvad er det for en lyd? Hvad? Puha. WC for Shadys. Puha. Hallo? Sådan der. Åh, jeg skal lige vaske hænder her engang. Jakob, hvad laver du her? Hold da op, Shadys. Kan du ikke se, hvad der står? Der står kun for Shadys, ikke også? Altså, så kan du da ikke bare komme herover til mit WC, vel? Hvad i alverden skete der? Jeg kunne høre dig en kilometer væk, Shady. Nej, okay. Det er umuligt. Er du okay? Det er meget hyggeligt badeværelse, prøv at se. Okay. Ja, der altså, skal vist lige luftes ud. Altså, jeg har helt selv bygget det, Jacob. Ja, det er meget fint. Jeg kan lige lukke sådan der, fint. Så lukker toilettet. Ah, tak. Så lukker det ikke lige så slemt, måske. Men hvorfor har du et toilet inde i en grotte, Shady? Det er sindssygt mærkeligt. Jacob, når man skal, så skal man ikke også. Det er ret vigtigt at have et toilet. Ja, men ude i ingenting. Der er ingenting her. Det er også lige meget, er det ikke? Det ved jeg nu ikke lige helt, Shady. Okay. Ej, det synes jeg altså det. Nå, det synes du. Okay, jeg synes i hvert fald, at folk, hvis de også synes, at det er mærkeligt, at Shady har et toilet ude i ingenting, altså inde i en grotte, så synes jeg i hvert fald, at du skal gå ned og trykke subscribe, helt sikkert. Og så kan I også lige vurdere det her toilet. Men, Shadys, en ting, der er helt sikkert, det er faktisk, jeg har faktisk noget planlagt, og sjovt nok, så har du valgt at lave et toilet. Og inde i en grotte. Fordi hvad spawner der inde i en grotte? Ja, hvad for toilet? Prøv at se. Vi kan lige sætte lidt mere af dem. Ja, hold da op. Men hvad spawner der inde i... Værsgo. Ja. Og et mere, Jacob. Værsgo. Måske lidt mere. Sådan der. Ja, okay. Hvad skal jeg bruge alle de her toiletter til? Jeg ved ikke, hvad du skal bruge toiletter til. Det var dig, der var fascineret af toiletter, jo. Nej. Nu giver jeg dig et mega godt spørgsmål, Shady. Hvad spawner der inde i grotter? Hvad kommer der frem inde i grotter? I mørke grotter? Zombier. Yep, monster. Jeps. Og du har bygget et toilet. Vi skal i dag bygge et toiletmonster. Yep. Et toiletmonster? Altså, mener du ligesom det der skibidi-toilet? Jeps. Jeps, det er nemlig et toiletmonster. Skibidi-toiletmonsteret. Og det er meget tilfældigt. Du lige har bygget et WC her. Og vi har faktisk... Skal jeg bygge et mere til dig, Jacob? Værsgo. Jeg skal ikke bruge dine toiletter, Shady. Vi skal i gang med at bygge. Og jeg har altså gjort en væg klar her, og mens du så har lavet et toilet. Ja, okay. Og du kan se, du kan helt selv bestemme, hvad for en side du vil have. Og okay, så skal vi. Det vælger du. Okay, og så skal vi have sat en timer. Og jeg sætter en timer på 20 minutter. Og så handler det om, hvem der kan lave det bedste. Hvilken side vil du egentlig helst tage? Jeg tager den her side. Og tiden den starter nu. Nej, tager jeg den, nu. Jacob. Den tager jeg. Okay, men tiden er startet. Vi spilder tid. Hvad har du lavet? Har du lavet noget herovre? Har du lavet sabotage? Hvis du helst vil have den, så skulle du da ikke have den. Hvad? Hvad er det, du siger, Shady? Det er jo totalt forvirrende. Hvis du gerne vil have den side, så skulle du da ikke have den. Hvorfor ikke det? Det er da overhovedet ikke sådan, det fungerer, Jacob. Jo. Jeg skal da have den gode side. Jo, altså hvis jeg lige nu sagde, at folk skulle gå ned og trykke like. Tror du ikke så, folk gik ned og trykkede like, hvis de ville se mere med os to? Ja? Tror du ikke det? Jeg tvivler lidt, Jacob. Tror du ikke? Okay. Nej, det må komme an på en prøve jo, ikke? Ja, måske. Jamen, det kan godt være, at du skal prøve at bede folk om at gå ned og like. Måske det virker. Jamen, jeg tror, det virker. Så hvis folk går ned og trykker like, så forhåbentlig kommer der mere med dig. Lad os se. Måske er du heldig at blive udfordret i endnu en byggekonkurrence. Okay, hvordan Jacob er det, jeg vil lave det her? Jeg giver 1000 kroner ud, hvis vi rammer 1000 likes på videoen. Så skynd jer noget like. Hvad tror du? Tror du, jeg er rig, Shady? 1000 kroner? Er du sindssyg? 1000 kroner til den, der giver 1000 likes. Den 1000 like, eller hvad? Ja, den 1000 like får 1000 kroner. Og det betyder ikke, at I skal vente med at like. Altså, bare skynd jer noget like, fordi det er faktisk en af de 1000, der vinder. Shady, det synes jeg er lidt vildt at smide en giveaway, som... Jeg lover bare nogle ting ud til dine følgere, ikke også? Og det er bare for at være venlig. Ah, og så snyder du dem, eller hvad? Nej, jeg snyder ikke nogen, det gør. Du kommer da til at give 1000 kroner ud. Okay, nu kommer du ind på et meget mærkeligt emne, og jeg kan ikke lide, at jeg skal til at betale en masse penge
til alle mulige. Så meget er det jo ikke. Altså, Jacob, det er jo bare 1000 kroner. Det kan du godt lige betale. Kan du ikke det? Nej, hvad mener du? 1000 kroner, det er jo afsindig meget. Ja, det er en lille smule penge, men det er fint nok. Det er en god slant. Og det kan jo være, at jeg for nylig har tabt 1000 kroner, eller om ikke så længe kan tabe 1000 kroner til dig. Kan vi ikke lave en challenge, hvor du taber 1000 kroner til mig? Nej. Okay. Var det ikke en fed idé? Det er farligt, Chetty. Jeg synes, det er en mega fed idé. Gå ned og like videoen, hvis I også synes, at Jacob skal lave en challenge med mig, hvor han taber 1000 kroner. Hvor jeg taber 1000 kroner? Okay, jeg hvor kan godt smide... Okay, jeg kan godt smide 1000 kroner på linjen. Ja, okay? Okay, så deal. Hvis du vinder mig, eller vinder over mig i en udfordring... Nej. Jeg kommer til at gøre det så svært. Jeg kommer til at gøre det virkelig, virkelig svært for dig, Chetty. Det er helt sikkert. Ja, det er jo det. Nej, det siger jeg jo ikke. Det siger jeg ikke. Jeg kommer til at bruge mine tricks. Jeps. Eller det vil jeg ikke. Så siger vi det. Ja. Du kommer ikke til at vinde. Nå. Det er faktisk fysisk umuligt for dig, Jacob. Fysisk umuligt? Okay, det bekymrer mig en lille smule. Men altså, yep. det er jo mig, der skal planlægge det, så ja. Nu må vi se, om du kommer til at vinde. Altså, jeg tvivler stærkt på det i hvert fald. Men I må gå ned og like videoen her i hvert fald. Okay. Det synes jeg er en mega god idé. Hvordan er det? Jeg skal faktisk til at koncentrere mig en lille smule, fordi det her, det ser faktisk ikke særlig kønt ud. Altså, i hvert fald ikke det, jeg har lavet. 20 minutter? Nej, 2 minutter. Er det ikke 2 minutter tilbage eller sådan noget? Jeg er færdig nu. Nej. Var det ikke nu? Allerede været færdig? Det tror jeg ikke på. Skal vi ikke være færdige nu? Nej. 20 minutter, Chetty. Så, men hvis du tror, du er færdig nu, så tager jeg da gerne og vinder. Yes. Du kommer ikke til at vinde, så det bliver en lille smule svært, hvis du gerne vil vinde. Hvad mener du? Hvorfor bliver mine blokke usynlige lige nu? Okay, der. Det gør mine også. Det var meget mærkeligt. Jeg blev lige totalt panisk. Jeg troede, du prankede mig eller et eller andet. Det kunne jeg også godt finde på. Men det gjorde jeg altså ikke. Nej, okay. Godt. Jeg blev lige totalt panisk. Det skal gå stærkt, det her. Det skal gå virkelig, virkelig, virkelig stærkt. Du behøver ikke gøre det hurtigt, Jacob. Du kan bare... Altså, hvis du bare bliver lidt langsomt... Hvad så? Så er jeg sikker på, at så kommer det til at gå godt for dig. Det tror jeg bare nemlig ikke, Chetty. Jeg tror virkelig, det kommer til at gå pivhamrende dårligt, hvis jeg bare begynder at tøve. Jeg mener faktisk det der med, om du vil være færdig, fordi min den er færdig. Er den allerede færdig? Den er færdig. Hvordan kan den være det? Sådan jo grim. Så må den være virkelig grim. Jeg har skyndt mig, Jacob. Altså, selvfølgelig har jeg skyndt mig med mit build. Ja, jeg har også skyndt mig, men min er overhovedet ikke færdig endnu. Så har du ikke skyndt dig nok. Hvad mener du? Jeg har da totalt meget været lynhurtig. Jeg har trykket på den her mus, som om det var sidste dag, jeg kunne spille den på computeren. Ja, men det kan også godt være, det bliver det, fordi hvis du taber den her, så er vedmålet jo faktisk, at du skal sælge din computer. Hvad er det for nogle vedmål, du kommer op med? Chetty, det bekymrer mig lidt. Altså, det bliver værre og værre for... Per gang, for taberen. Ja, men det er fordi, jeg føler mig meget selvsikker. Jeg tør altså ikke helt at satse, Chetty. Det er jo for sindssygt. Hvordan skal jeg... det er jo noget af en udfordring at sælge sin computer, så kommer der jo ingen videoer ud. Det ville jo være farligt. Har du ikke flere computer? Har du ikke en bærbar eller andet? Nej, det har jeg faktisk ikke. Men jeg skal have købt en, ja. Jeg har en bærbar. Så optage på bærbaren. Skal jeg lave en video for dig, når du taber? Ja, okay. Det kan vi godt sige. Så synes jeg godt, du lige kan lave en vlog fra Chetty af, eller hvad? Hvad skal vi... Det synes jeg. Du kan lige lave en vlog. Det var ikke en plan. Det var ikke planen. Det kunne du godt lide, Chetty. Det kunne du godt lide. Nej. Jeg havde tænkt mig at gå ind og spille Movie Star Planet eller noget på din... Okay. Det kunne faktisk være sjovt. Så lige med facecam, ikke? Så lave din egen profil. Facecam. Jo, du skal lave det med facecam. Så kunne vi godt. Så kunne vi godt lige lave en aftale om, at du lavede en video. Du lige oppede ind med facecam, og så spillede Movie Star. Og nu forsvinder blogge igen. Sådan der. Okay, det er tilbage. Jeg føler ikke helt din aftale alligevel, Jacob. Jo, Chetty. Hvorfor trækker du dig? Du var sådan, du skal gøre dit, og du skal gøre dat. Og så nu, hvor jeg skal gøre en ting, så er det bare nej. Hvad er det for noget? Det er bare et nej, Jacob. Men det er også fordi, jeg føler bare, at det vil også være synd for dig. På en eller anden måde. Og hvad? Du ved jo ikke, hvor dårlig videoen ville blive, hvis det nu var, jeg lavede den. Jamen, jeg tror, det ville se vildt sjovt ud, hvis du skulle lave en karakter i Movie Star Planet, eller hvad det hedder. Yep. Jamen, jeg ved ikke helt, om jeg er enig. Jamen, hvad skal vi have like goal for det, Chetty?
Jeg skal være like goal for det. Ja. For jeg laver en karakter Movistar Plant på din kanal. Med facecam. Yes. med facecam. sidde og lave en profil. Yes. Så skal vi have 2.000 likes, før jeg laver det. Okay, det er faktisk fornuftigt sat. Altså, jeg tror faktisk reelt. Vi kan ikke ramme 2.000 likes alligevel, så det er lige meget. Jeg tror faktisk, det er meget muligt. Skøn jer ned og tryk like. Det mener jeg faktisk. Jeg tror faktisk, det er ret muligt, Jenny. Og nu, bordet fanger. Bordet fanger simpelthen. Bordet fanger. Jeg tror, at lave en Movistar-video på din kanal. Nå, jeg synes, det lyder så fedt. Altså, det, jeg glæder mig allerede. Jeg glæder mig allerede til at se. Altså, den kommer på hot. Tror du ikke? Prøv at tænke, jeg har aldrig haft en... Prøv at tænke, jeg har aldrig haft en video, der er ramt hot. Og så det her, det skal være min første. Det er dig. Men det er sådan sjovt for dig, at det er min video. At det er min video, tænkte jeg se, der kommer på hot. Altså, det vil faktisk være sygt pinligt. Åh, nej. det vil faktisk ikke være særlig godt. Men Jacob, nu har du sat vedmålet også. Du var med på den. Movistar-video. Movistar-video. Okay. Det bliver... Det glæder mig lidt til. Lad os se her. Det kommer nok ikke til at ske, men... Jo. Det gør det. Lad os se her. Hvis folk bare deler den med venner og familie og de nærmeste... Det er godt nok dele med mange, så Jacob. Nej. Hvis der lige er nogen, der gør lidt, så... Ej, pjat. Jeg føler, det skal deles med en del. Okay, hvordan er det, jeg skal gøre det her? Er du ved at være færdig? Er du ved at være færdig? Ja. Er du... Wow, du er lynhurtig. Jamen, jeg er ikke... Altså, mit toilet er færdigt. Fuldstændig. Tager vi der? Det er meget fint, så. Det er nok ikke lige så pænt som mit. Jo. Det kan jeg love dig for. Så altså, hvor stort har du bygget dit sådan 1000 gange 1000? Det er det genialt. Nej, han er fed. Nej. Han er virkelig sej. Jeg er i gang med at lave skibbedidi. Eller hvad er det? Skibbedidi. Og det er jo det faktisk mest. Det er herrefedt. Og det værste er jo, det er faktisk dig, der har mest af alt styr på, hvem ham er gutten, som egentlig bygger, er... Altså, det er lidt dig, der har vist mig ham. Og så været sådan, det er vi nødt til at lave. Det er simpelthen for sjovt. Så det er lidt skørt. Måske kan du prøve at forklare, hvem det er til seerne, som egentlig ikke helt forstår, hvad vi bygger. Men bare ser med, fordi det er sjovt. Jacobs, kan du ikke huske, hvem skibet de var? Jo, sådan lidt. Okay, jamen det har jo noget med den her figur at gøre, som er gået ekstremt viralt lige pludselig. Det er rigtigt. Og han er sådan lidt mærkelig, faktisk. Fordi han er den onde. Der er åbenbart både onde og gode. Der er kameramænd og tv-mænd og sådan noget, der er gode. Og så er der skibbet i toilettet, som er mega ondt. Og så er det sådan noget, hvor der kommer sådan nogle animationsvideo, hvor de kæmper mod hinanden og sådan noget. Det er godt nok specielt. Det er lidt ligesom sådan noget at se sådan The Backrooms, som er sådan lidt en myte. Som bare lige pludselig popper totalt på internettet og bare går viralt. Det er lidt ligesom det, at det er meget mærkeligt. Det kan bare springe ud og bare blive mega populært. Men det er til gengæld også lidt fedt. Ja, det er meget sjovt. Det er en ret sjov ting. Ja, og det er jo faktisk også, altså det er jo godt lavet. Altså det må man sige. Ja. Vi har lige så set skibbet i videoer, inden vi optog faktisk. Ja, det var faktisk super hyggeligt. Mm. det er meget sjovt. Så det kan man også se. Det kan jeg anbefale at sidde og se med vennerne. Altså, er du færdig nu? Nej, jeg er ikke færdig. Er du færdig? Nej, det må du ikke sige. Det blev jeg for længe siden. Nej. Jeg er klar til at vise mit. Ej, du... Skal vi bare gøre det nu? Nej, next. Det er jeg klar til. Det er jeg ikke klar til. Okay, det bekymrer mig. Altså... Eller det ved jeg ikke. Jeg tror faktisk ikke, det bekymrer mig, at du så allerede er færdig. Fordi så må det jo bare betyde, at min er klart federe. Hvis du ikke... Altså, hvis du føler, at du er færdig. Jo. Det må jo simpelthen betyde... Det tror jeg ikke helt, Jacob. Det tror jeg nu ikke. Okay. Det lyder faktisk ret selvsikker. Så det bekymrer mig også en lille smule. Ja, jamen det burde det nok også, fordi det er bare fedt, det her, jeg har bygget. Altså, okay. Helt vildt. Det er bare fedt. Ikke federe end mit. Nej, selvfølgelig ikke federe end mit. Nix. Det er meget federe end dit, men det er fint nok. Hvis du ikke tænker okay, det, der. Jeg har ikke tro på det. Hvad mener du? Okay, lad os se. Det er det fedeste hoved, jeg nogensinde har bygget det her. Jeg har aldrig bygget noget så flot. Okay, jeg tror faktisk, der kan virkelig være kamp til stregen her, så.
Fordi jeg er faktisk også vildt imponeret over, hvad jeg har, fikset sammen med her. Det er faktisk blevet vildt godt. Lad os se her. Ja, der. Hvis bare det var lige så godt som mit, så ville det være... Hey, hallo mand. Mit er jo mega godt. Du kommer til at være målløs, når du ser det her. Okay, lad os se her. Må vi se, om jeg gør det. Vi skal nu lave sådan en her. Bum, bum, bum. Og så skal vi... Hæve noget... Oh my god, hvor er det der dumt. Jeg synes, det her det ser så dumt ud, men det er så fedt. hvad er det, du er i gang med? Jeg er i gang med at bygge ansigtet mere. Nå, og det er bare blevet vildt godt, eller hvad? Ja, det ser her godt ud. Okay, det er måske lidt bekymrende. Altså, jeg tror virkelig, der kan komme kamp til stregen her. Det bekymrer bare en lille smule. Jeg tror ikke, der kommer kamp til stregen, Jacob. Altså, jeg tror mest bare, at det kommer til at være sådan noget med, okay, se, de stuer vundet, fint nok, og så er vi færdige. Nej, nej. Det kan jeg garantere dig for. Det plejer at være sådan. Nej, det tror jeg ikke. Jeg synes faktisk, det har været sindssygt tæt alle de gange, vi har lavet byggekonkurrencer. Det ved jeg bare ikke helt. Altså, jeg føler lidt, at jeg plejer bare at vinde. Hvad? Ja, plejer at vinde. Jeg føler, at jeg bare lidt... Jamen, så kan jeg love dig for den her gang. Der vinder jeg igen. Nej, Shady. Hvad mener du? Nej, selvfølgelig vinder du ikke. Skal vi ikke bare sige, at vi viser det om 2 minutter så? 2 minutter? Ja. Altså, vi har 5 minutter tilbage. Jeg har 5 minutter tilbage. Så okay, ja. Vi kan godt vente 5 minutter så. Jamen, jeg skal bruge mine 5 minutter. Det er ikke helt sikkert. Yep. Okay. Ja. Har du brug for simpelthen? Ej, jeg... Det er lidt pinligt måske, at du har brug for 5 minutter. Nej. Nej, jeg skal bare være 100% sikker. Jeg laver de fedeste ting her. Jeps. Jepsen, depsen. Og hvordan er det? Ja, jeg har bygget. Åh, nej. Okay, så du ved ikke, hvad du har bygget. Men læser jo, det måske er det... Jeg ved ikke, hvad jeg har bygget. Det er bare fordi, det ser her sjovt ud. jeg glæder mig virkelig. Lad os se her, hvad kan vi finde på? Kan vi... Åh, nej. Hvad er det? Hvor pokker det? Hvordan kan jeg bygge sådan noget her? Hvad kan vi finde på? Er der ikke noget, der hedder... Den har sådan en prik heroppe. Hvad? En prik? Ja. Nej. Nej. Du har jo styr på detaljerne. Har du ikke det? Har han et modersmærke et eller andet sted? Det har han muligvis. Er det her oppe? Han har det i panden, har han ikke? Har han et eller andet i panden? det er jeg bange for at tilføje. Nej. Har han et eller andet? Jeg vil tilføje forkert. Altså man kan sige, det er bedre at lade være med at tilføje noget, Jacob. Det tror jeg bare, du skulle lade være med. Ja, det synes jeg også. Det synes jeg nemlig også er en meget bedre idé. Ej, hvor er det? Okay, jeg prøvede lige at lave noget om på ham her. Og det blev virkelig grimt. Jeg har rettet det bare roligt. Så det blev perfekt igen. Sådan der. Hvad kan vi ellers lave? Jeg ved ikke, hvad du vil lave af detaljer mere, men vi er færdige om vi er. Ja, der er faktisk ikke særlig lang tid tilbage. Det er godt, du lige minder mig om det, så presset hvor lang tid det er ligger. Der er 3 minutter. 3 minutter. Jeps. Okay, 3 minutter. Okay, det er fint nok. Jamen, vi kan også bare stoppe den nu. Altså. Wow, der er bare en, der er vildt selvsikker. okay, jamen... Jeg nyder lige at bruge det her tid, faktisk. Jeg føler lige, at jeg får de sidste ting på plads her. Ja, man kan sige, at det er måske lidt din hjemmebane, nu hvor at du har lidt mere styr på det. Og nu hvor vi snakkede modersmærke. det bekymrede mig lige en tand. Okay, han har et modermærke. Hvor kan det være? Det skræmmer mig lige en tand. Altså, hvor stort er dit? Det er faktisk ret stort. Jeg ved ikke med dit. Mit er 1000 gange 1000. 1000? Så godt, Shady. Det tror jeg... tro på det. Det tror jeg ikke på. Nej. Nej. Jamen, det kan simpelthen ikke passe. Hvad kan vi ellers tilføje til ham? Er der andet hernede om bagved? Du behøver ikke tilføje mere. Jo. Alt kan gøre en forskel. Alt kan gøre en eller anden. Det kan redde et dårligt billede, Jacob. Det kan man ikke. Mit er fantastisk. Jeps. Så du har bygget et fantastisk billede, simpelthen. Ja. Det er godt, der skal ret meget det til på niveau med Mona Lisa.
maleriet. Med Mona Lisa. Det er det. Og hvis du sammenligner det her skibet i toilet med Mona Lisa, så tror jeg også, du har bygget meget forkert. Ja, det har jeg ikke. Det har jeg ikke. Skibet i toilet skal jo ikke ligefrem være kønt. Kønt på sin egen måde. Jeps. Lad os se her. Hvad har vi? Vi har lidt under et minut, så jeg skal lige skynde mig. Hvad er det, jeg leder efter? Den her menu, den driller mig rigtig meget. Hvordan er det? Nej, hvor er det, jeg finder ting henne i den her dumme menu? Hvad er det, vi skal bruge? Vi har 10 sekunder tilbage. Oh. 10 sekunder, hvad? Ja. Jeps. Jeps. Det er der. Jeg fandt det. Okay. Vi er færdige. Okay, vi er færdige om 5 sekunder. 4, 3, 2, 1. Og vi er færdige. Yes. Sidste flok. Okay. Det her, det bliver så godt. Og jeg tænker, vi skal starte over ved mig, Shady. Det synes jeg faktisk. Okay, vi starter ved dig. Ja. Jeg kommer over til dig så. Og, er du klar? Jeg kigger lige ned i jorden. Ja. Okay, er du klar? Gå helt foran. Yes. Og så vender du bare hovedet op. Hvad? Den er ikke fed. Oh my god, den er nice faktisk. Er den? Ej, den kan noget, den her. Det kan faktisk. Åh, det er genialt, det der du gør med munden. Det tænker jeg ikke over. Nej. Men altså, hvis det er sådan... Det er sådan 50% af min størrelse. Hvad? What? Men prøv lige at se detaljer, lige en toiletrulle her og det hele. Ja. Det er afgørende, når man er på toilet, jo, ikke? Må jeg lige spørge? Mm. Når du trækker ud her, ikke? Ja, du trækker ud der. Yes. Det er sådan en gammel en, hvor du trækker ned i siden. Ja, okay. Er det ikke meget grineren? Den så, er ret fed faktisk, men du mangler lidt på baghovedet noget hår, synes jeg. Nej. Han har lige været til frisøren, ikke? Det er blevet... Jeg tror, det var skivili. Han har bare sådan lidt hår bag os. Jamen, det er blevet taget med en 1 mm her om bagved, så man men kan ikke se hår. Simpelthen. Ja, er det ikke det? Og det er første gang. Med mig. Og det er første gang jeg har brugt sådan banner, så jeg har ikke styr på dem. Så jeg prøvede virkelig, og jeg er faktisk virkelig tilfreds med det. Det er virkelig blevet godt. Ja, så har jeg også har du også lavet detaljer hernede, prøv at se. Hernede på toilettet. Ja, men altså, det er jo det at det er jo ikke så rent. Nå nej, det er det ikke. Du har også gjort det sådan lidt beskidt her. Jeg kan se, men mit det er sådan lidt mere beskidt måske. Okay. Ja. Er vi klar til det? Altså, okay, hvor du følger bare over. Skal jeg kigge ned? Skal jeg kigge ned, eller? Okay. Har du snart fødselsdag og mangler lige den sidste ting på ønskelisten, så kan du simpelthen skrive mit merchandise ind. Du ser jo trods alt mine videoer helt til enden, så hvis du også vil have noget merchandise på, når du ser mine videoer, så kan du tjekke det øverste link nede i beskrivelsen ind til coolmerch.dk, hvor du kan få de fedeste plakater, hoodie og t-shirts. Altså, det her er stort. Hvad i al verden er det her? Prøv at se, jeg har den her skidt ud, og jeg har lavet reguleringsknappen ude ved siden af toilettet, Jacob. Er det også på hans, eller hvad? Ja, der er en reguleringsknappen. Nej, hvor er den sjov. Og prøv lige at se, altså, den er gule jo. Nej, hvor er det. Ej, hvor er og den de speciel. Han er virkelig... Det er modermærket herude. Okay, det er modermærket. Ja, okay. Ja, over øjenbrynet. Det er seriøst det grimmeste, men samtidig også det sjoveste, jeg længe har set. Ej, hvor er det genialt. Det ligner skibet i toilet, vil jeg sige. Men hvilken gør allermest? Det er jo faktisk det. Det er faktisk vildt sjovt at se de her to som sammenligning. Nej, hvor er det sjovt, det her. Det er, jeg er faktisk lidt fan af begge. Men på hver deres måde, fordi din er meget mere detaljeret med øjenbryn, og du har faktisk ingen skæg til ham heller. Nå nej, det er rigtig langt. Jeg har faktisk heller ingen skæg, men det kom jeg lidt sådan i tanke om, da du var over på min side. Men har han så store ører egentlig? What? Ja, han har virkelig, virkelig store ører. Nå, okay. Jamen, de så måske stille mere tilbage. Jeg tror, hvis jeg havde sat dem herover, så ville de nok passe mere, altså hvis de var sat der. Ja, sådan nogle 11 ører. Ej, okay, ja, det er virkelig, virkelig, virkelig vel godt. I hvert fald, det er jo faktisk ikke os, der skal bestemme vinderen. Det er jo faktisk folk nede i kommentarfeltet, Shady. Så de skal jo gå ned og skrive, hvem de tror, der ligesom har vundet. Og ned og skrive Shadys. Ja, I ved jo allerede godt, hvem der har vundet. Eller, det gør de jo ikke. Det finder vi jo ud af i kommentarfeltet. Og så finder vi ud af det ved næste byggekonkurrence.
Så det bliver jo super, super sjovt at, at fortælle kommentarer. Skynd jer ned og skriv, hvem I tror, der har vundet. Og så skynd dig ned og tryk subscribe, hvis du synes, at begge de her to, de var faktisk ret sjove. Og måske kender skæbne de. Ja. Husk lige, 1000 likes, så giver Jakob 1000 kroner ud. Og 2000 likes, så laver jeg en movie star blandt på Jakobs account. Det lyder jo sindssygt. I hvert fald skynd jer ned og tryk like og tryk subscribe. Og så ses vi næste gang.